Hej! Godmorgen og velkommen til Hverdag med Mutti. Det her, det er en helt ny serie, som jeg tænker, I kommer til at se en del af på vores kanal. Det er simpelthen en ganske almindelig hverdagsvlog. Du sover så dejligt, mor. Men nu skal du op, mand, ikke? Godmorgen, skat. Nu skal du op, mand. Er I så godt? Nej, hvad vil du have at spise til morgenmad? Har du sovet godt? Noget af det, som jeg får med sådan noget jeans ting. Og så er der nogle. Og så dem her fra min kollektion også. Er du ved at fortælle Frikke, hvad du kan på i dag, eller hvad? Det gør vi hver dag, fordi så får vi streak ind på Snapchat. Eller har du også fået at vide, hvad Frikke skal have på? Ja. Det gør jeg 7:00. Så er det morgenmad. Det var virkelig fedt at starte morgen med sådan et tv-billede her, hvor der står et signal. Velkommen til Mutti's vlog. Så har du en joke? Når isbjørnen er kold, du bare... Det er godt, når tv-signalen det er rådet sig en tur, at vi så kan sidde og se YouTube. Ja. Og du ser Max's kanal. Ja, det kan man tydeligt høre. Mini. Det er min ting. Ja, det kan jeg se. Skal du gå ud og tisse, lille skat? Kom. No, mit match. Kom og tisse. Kom. Max, lad være. Hej, Frikkemus. Hej. Kom du fræsende der? Yes. Går du bare ind, ikke? Ja. Nej, hun er ikke nået længere end til morgenmaden. Og som man siger, i regn og slud skal hunden ud. Er du klar til at komme i skole, Frikkemus? Ja. Jeg tror, vi er nødt til at Max, du er altid bagud. Husk din madpakke. Jeg tror også, du skal have på. Det er den gode madpakke, fordi du selv har smurt den. Ja. Frikke, hvad er dagens outfit? Nej! Wow! Hvor er I fine? Jeg er nok det man kalder for curlingforældre. Men det er nok også mest faktisk, fordi jeg ikke er vild med den der skolevej, der er her i Vojens. Der skal vi. Det er jo billigt. 3,5-2. Du lugtede lidt af dæk. What? Og som I kan se, så er Mini gået i seng igen. Så er det bare tid til, at Mutti skal ud og løbe i regnvejr. Yeah! 3 km løb er done. Nu er jeg klar til at skal i bad og skal i gang med dagens gøremål. Lige nu ligger du her, så hviler dig. Jeg er nu nået på det tidspunkt på dagen, som jeg faktisk elsker rigtig, rigtig meget. Det er, når jeg har lavet min kop kaffe, og så skal jeg egentlig bare i gang med dagens arbejde. Jeg har et thumbnail, jeg lige skal have lavet til den sidste video. Så sidder jeg simpelthen og prøver på at vælge det bedste billede. Så skal jeg have sat mit logo ind. Nu skal jeg bare lige have leget lidt med lyset og have videoen uploadet. Så har jeg faktisk et glasskab, jeg skal ud og have tømt i dag. Fordi at, apropos min thumbnail, så var Trokker ret vild med den der pejs der. Da vi kom hjem søndag, så siger han pludselig, så nu har jeg også bestilt sådan en. Hvad? Så Trokker simpelthen bestilt sådan en biopejs, som skal hænge ude i køkkenet. Oh my god. Oh my god, den kommer allerede, den der biopejs Trokker han har bestilt. Tror da nok lige, jeg har travlt med at skal have... fået plads til den. Holy moly! Skal vi gå ud og flyve den, skat? Alle de her glas... jeg ved ikke helt, hvor jeg skal gøre dem, men jeg tror, jeg kommer til at skrue op et andet sted, for at kan få plads til det her. Så har min trokkermand lige ringet, at jeg skulle ind og hente ham ind i Haderslev. Det var noget med, at hans kollega havde været tæt på en, der har corona, og derfor har han ikke været på arbejde i dag. Og så har Trokker jo måtte køre hans lastbil, og så kan han ikke komme hjem, så jeg skal ind og hente ham. Om lidt, så skal jeg også hente Naja, så nu bliver jeg lige lidt taxa-mutti. Så kom min truckermand. Så kan vi lige tjekke hans bakkeskills. Fordi der holder en anden bil i vejen. Der er ikke meget plads. Er du gal, mand? Jeg havde gjort den der bil ned. Oh my god. Shit, det ser crazy ud. Og ved du hvad, Marinus? I dag er din heldige dag. Fordi at jeg sidder lige her og ser din besked, at du rigtig gerne vil med i mine videoer. Det er du så lige nu. Hej. Hej, Mussemand. Jeg sagde ikke Bussemand. Mussemand. Nej. Var du i gang med at filme, Hanne? Ja. Nå. Ej, hvor er den der beskidt, den her bil, var Hanne? Velkommen til Hverdag med Mutti. Tak, tak. Tak. Og nu er det jo også Hverdag med dig. Ja, åbenbart. Jeg har en god nyhed. Nå, hvad er det? Din
biopejs er kommet hjem. Er den? Ja. Nå, så må vi hjem og kigge på den. Og så kører jeg ned og henter Naja. Så kom pigerne hjem fra skole. Yay! Har I haft en dejlig dag? Ja. Min til Mads! Jeg tror, min der ligger og sover på stuen stadigvæk. Min ikke kom! Kan du høre det? Nu tror jeg, min skal have hos dig. Hej, skat. Hvor ser jeg, meget den stritter. Bare blive vild med det, ja. Trucker, du ligger dernede i hjørnet. Jeg vil lige have lavet noget strøm. Ej, vi har fået ny stikkontakt. Hvad laver I, piger? Vi har lige sat og spist Nutella med og jordbær. Er I klar på lidt arbejde? Det er nemlig sådan, at der kommer en spændende bog. Og så siger vi egentlig ikke mere end det, fordi at... Jeg tænker, det nok er lidt hemmeligt. Det her kamera, det er til Carlsen. Så piger, er I klar? Ja, meget. Og det første spørgsmål, tænker jeg, det er meget, meget nemt. Mit navn er? Naja. Min øjenfarve er Naja. Grøn. Du har katteøjne. Jeg har rigtig grønne øjne. Og det er blågrønne. Ja. Jeg har en lille hoppetrøj, og jeg har en lille hoppetrøj. Ja, vi er begge to. Ej, hvor er den flot. Hej, skatte. Ola. Hvad har du med hjem? Tøj og mad. Nå, vi skal jo godt på kammer, skat, for vi skal jo have tømt det der skab. Yeah. Kom ud og se pejsen. Man må bare ikke hænge i den. Sådan sidder jeg lige tænkt mig at gøre. Brændstof. Max han har fået sådan en gilde, at han køber næsten på brugtøj. Det er vintage. Så. Jamen det er også, vintage. Jamen, det er også et pæne ord for brugt. Ja, det er meget brugt. Det er bare billigt. Ja, vis lige her i bloggen, hvad du har fået. Det er... Ej, den ser godt nok lille ud. Ja, det gør den faktisk. Den her, den kan jeg ikke passe i hvert fald. Max, er det ikke også rigtigt, at du køber altid fejlstørrelser? Ej, det gør jeg ikke. De giver mig fejlstørrelser. Så har du købt en bluse til Morten. Altså, what? Det er tit, det sker, Max. Det var da utroligt. Det var en bluse. Ja, det var en bluse. Er der malerplader på? Det er det jo nok. Godt køb, Max. Ja, vi har ikke sådan en pind. Så må vi bruge sådan en her, ja. Sådan. Så. Se, vi skal lige i gang. Nej. Ej, hvor hyggeligt. Det er mega hyggeligt. Sådan. Mark, må lige se de bukser, du har købt. Hvad er det størrelse? Er det ikke 3 meter og 10 høj, eller hvad? Det var størrelse large. Nej. Det går så dårligt med det der genbrugstøj, det gør. Jeg har fået en t-shirt. Lige om lidt, så skal jeg til sådan et YouTube-møde, faktisk. I dag, der skal vi snakke om algoritmer. Men inden jeg skal til møde, vil jeg lige skrælle kartofler, for Trucker, han hader skrælle kartofler. Hvad sker der med jer, piger? Jamen, vi har ryddet op. Har I ryddet op? Nej. Det er faktisk ret fint herinde. Og så sidder den her og venter på, at jeg får min tand ud. Ja. Der stritter. Og så får jeg sådan et kæmpe glasreol, som Max lige har tømt. Så er Mutti klar til at deltage i det her møde for female creators, som det hedder så fint. She doesn't always join this type of creator session, so... Hej, Tulle! Hej! Kukuk! Hurra! Mia! Wow, wow! Hurra! Og så er der det der, der er nok de helt store bøde, for du har kastet sådan et halvt der. Ja, det er nemlig, ja. Det er jo en halv ko. Hold da op, mand. Det er da nice, dog. Så er der tændt op i pejsen, der er serveret de store bøffer. Husk lige at sige, at vi har fået ferie i Majs. Selvom den her serie den hedder Hverdag med Mutti, så er det jo ikke sådan helt hverdag, fordi vi har fri i morgen. Så derfor er det en lidt mere hyggelig hverdag i dag. Det var den video. Jeg synes, I lige må skrive ned i kommentaren, hvis I gerne vil have flere af de her hverdagsvideoer. For så laver vi dem selvfølgelig. Mm. Det gør vi. Ja. Tusind tak, fordi I så med. Ha' det rigtig godt. Ja, ha' det godt. I ses derude. Moin moin. Hej hej.